Get started. Bam! Det er bam, det er. Så skal I se vores setup, vores fantastiske setup. Ask os 2. Da-da! Ja, velkommen til. Hej sammen. Welcome. I dag, der vil vi lave en Ask me 2. Ask Us 2. Nå, ask os 2. Ask Us 2. Yes. Og ja, det kan godt lyde lidt mærkeligt, at vi allerede laver en igen. Men det er fordi, efter vi har lavet etteren, så kom der altså en masse nye spørgsmål. Og der kom så mange, at nu kan vi så godt tage dem. Altså, pizza. Vi går bare Nå, ja. Første spørgsmål for Niklas Rasmussen. Hvad synes du om mig? Eller hvad synes I om mig? Sød, flink og sjov og sjov. Ja. Hvem skal starte, Jonas? Altså, det kan vi hurtigt blive enige om, og det er... Only Simula. Ja. Pleasure. Det lyder som han. Nå. Ja. Videre, det var mig. For Oliver Melander. Hvad vil I helst drukne i? Faxe Kondi eller cola? Jeg vil helst lade være med at drukne. Ja, vi tager eller. Så fik det. Vi drukner i eller. Ja, vi drukner i eller. Og hvor gammel er I? Sprit det selv. Nej, jeg er 12, og Jonas er også 12. Kan I lide katte? Ja. Kan I lide katte? Jeg kan godt lide de små killinger der, men... Ja, de er fuldvoksede. Altså, sådan. de store sådan... Ikke lige... De siger mig sådan... Og så bliver jeg helt bange. Nå, hvor mange venner har I? Altså, jeg har... Har jeg ikke lidt over 100, tror jeg? Jo. Altså, inde på Facebook, der har vi sådan lidt over 100. Jeg har 178 inde på Facebook, tror jeg. Yes. Hund eller kat? Dog. Oliver Melander igen. Varme eller kulde? Varme 100 p. Varme 100 p. Og jeg havde Hvilke... danske sommer. Ja. Der er kulde der, hvor man kan sætte koldt ud. Pizza eller burger? Det kommer an på, hvad der er om på pizzaen, og hvad der er inde i burgeren. Ja, men sådan generelt vil jeg nok til pizza. Hvis vi selv kunne bestemme, hvad der var inde i og ovenpå, så ville det være pizza. Ja. Og hvilken iPhone har I? Jeg har en iPhone 5, siger det har Jonas også. Yes, hans er grøn, min er hvid, så det er vores, vi tjekker spørgsmål på lige nu. Ja. Eller og Marie. Hvad synes I om mig? Hvem? Anne-Marie. Jeg kender dig ikke så godt. Nej. Men du virker meget flink. Du har heller ikke profilbilledet lige nu, så. Ja. Svært at bedømme derude for. Ingenting. Laura Retz. Hvad synes I om mig? Jeg kender dig heller ikke så godt. Nej. Men altså, flink. Flink, ja. Virker meget. Igen på Laura. Hvis jeres hus brændte, og jeres familie var okay, hvilke 3 ting ville I så tage med? Foder. Foder? Ja, mad. Foder. Så vil jeg tage Mollis til at købe noget dutter. Moneter. Så vil jeg... Hvad vil jeg så tage med? En saks. Nej, hvor kommer det fra? Nå, for mit vedkommende. Foder. Tøj. Du siger. Tøj. Moneter og telefon. Tøj? Nej. Så har jeg moneter til at købe det jo. Også. Men så skal videre. Skal I på ferie, eller har I været det? Vi skal til Kreta på lørdag. Og der laver vi en vlog. Vlog. Ja, livret. Mexikanske pandekager, det smager voldgodt. Det smager volddårligt. Og min livret er selvfølgelig pizza. Pizza. Går I til nogen sport? Ja, vi går til fodbold, og jeg skal snart starte til cykling. Jeg går også til fodbold. Yes. Videre. Ja, 3 gode ting og 3 dårlige ting med hinanden. Jeg starter. De gode ting med dig, det er, at du er sød. Stråler som en solsikke. Stråler som en solsikke. What the fuck. Lige meget. Du er sød nogle gange. Så er du ærlig.
For det meste. Og så spiller du fair play fodbold. Yes. De dårlige ting om dig. Tak. Du er sådan nogle gange rigtig irriterende og provokerende. Det kan godt pisse mig ret voldsomt af. Så græder du. Men, What the fuck? nej, det gør du ikke. Nå, videre. Og så er du rigtig dårlig til fodbold. Det gør mig også irriteret. Jeg er bedre end dig. Ja, din drømme. In your dreams. Jeg kan ikke lige finde på flere dårlige ting end dig. Tak. Det burde du være glad for. Nej. Nå, 3 dårlige ting. Om mig? Fuck. Du er De er mega søde. provokerende. Nogle gange, så du drømmer til vanvid. Og nogle gange, så når jeg løber efter dig, så er du hurtigere end mig. Det er også en lidt dårlig ting. Yes. Så kan jeg ikke fange ham. Det er sådan lidt. Du pisker på mig. Ja. Og så er du... Kan jeg ikke flere. Jo, så er du også... Hvad? Så spiller du ikke fair play i fodbold. 3 3 gode ting. Ja, tak. Så taler vi. Ja. Er der nogle gode ting? Der er masser af ting. Du er flink. Tak. Mange tak. Bro, before host. Ja. Flink. Sød. Jeg lader sig for Nej, det er omvendt. Hjælper. Vi ses. Det er lige meget. Ja. Jeg lader for vi ses. Jeg lader for vi ses. Nej. Nå, Yes. der er ikke nogen gode ting. David. Kan du tage det som mand? Selvfølgelig, bro. Det kan jeg. Jeg kan også tage det som en dame. Kom bare. Nomi. Ja. Hvad synes I om mig? Sød. Flink. Smuk. Og pæn. Hvad er det bedste og værste ved hinanden? Det har vi lige taget. Nævn 3 søde piger. Ingrid, Lis og Gertrude. Gertrude. Meine Ja. Liebe. Gertrude, Ja. meine Liebe. Ja. Nu får vi sgu da besøg fra kongen. Ja, konge Martin Jensen. Martin Jensen. Og jeg kommer der. Nå. Ja. Lige lidt ind i vores æske også. Nå, videre. Nævn en pige, der betyder meget for jer. Det er nok mest Lis, er det ikke? Lis. Hun fylder en stor del i mit hjerte. Det er min Lis. Nå jo, min er Gertrud. Gertrud, hun fylder... hun fylder halvdelen af mit hjerte. Videre. Jeg synes, at det passer. Jeg kan godt vælge utro nogle gange. Er det sjovt at være tvillinger? Twins. Nogle gange så er det fordel. Nogle gange er det af pommeren. Fuck. Det nogle gange. Tænk ordentligt roulette. Det kan man roulette. Niller. Kan man heller roulette? Nå. Så er du mye faster. Nå. Sæt. Ja. Det er pommer til at være tvillinger. Men det er også godt nogle gange. Nej. Rigtig godt. Nej. Var det alle spørgsmålene? Ja, det var det sådan set. Nå, men det er spørgsmålene. Det var spørgsmålene for i dag. Tak fordi I så med. Husk at smide et like. Find nogle nye spørgsmål af nede i kommentaren. Husk at subscribe på vores kanal. Og så ses vi en anden gang. Ja. Eller for vi ses.